den her video. I dag skal vi simpelthen forklare, hvad vi kommer til at lave på kanalen, og vi kommer til at lave sådan nogle Pokémon-videoer, hvor vi for eksempel tager rundt her, eller rundt omkring. ja, her rundt på vores skole. Og i Aarhus, mand. Ja, måske i Aarhus, og der i hvert fald hen og råbe. Så også husk at subscribe. Det er vigtigt, meget vigtigt. Og hvis I subscriber sådan noget, ikke? Så kan I få den. Ja, hvis I liker og subscriber, så får I jeres helt egen Pikachu. Og den er lige her på min hånd. Det er ikke fake, Den sidder lige der, hvis I kan se den. Lige der. Nu skriver jeg det igen lige, så ikke? Bare skriv et eller andet lort. Jeg skal bare skrive et videonummer. Og I må også gerne like, og I må især også gerne... Små I skal. I må også gerne dislike, hvis I synes, den var dårlig. Men det er der jo ikke nogen, der gør, så I skal bare like. Så ja. Og husk at subscribe! Og hvis I synes, den er rigtig, rigtig dårlig, så skal I bare like. Like, det betyder dårlig video. Nej, men så skal... Ja, like betyder også god video. Så. Right.